så kom til mig. Doktor, hvad vil de runde mig til? Flere sød og rar. Jeg skal gøre præcis som de vil. Recepten er klar. Sæt til skifte, hat på skrå. Sidste frygt, sidste blå. Og spring med blomster på. Okay, jeg henter hatten. Og sætter blomster i. Så får vi fred om natten. Kan vi finde den fra? Den kommer der. Hvad siger du? Jeg skal se fjernsyn. Du er bare med. Jeg vil have kæmpe ansvar på mine skuldre. Kæmpe ansvar. Nej, undskyld, min herre. Du har vist fået en forkert opfattet din plads i vognen. Husk, jeg er den vigtigste, for jeg er vognens fører. Fører, den drejer selv, når sporet slår en fri. Jeg er den, der vogner, når fører.